hedder Playboys, og det gør vi til sammen. Og vi skal smage lidt forskelligt. Først så tror vi det med sådan nogle af chips, vi har aldrig smagt dem før. Kiks. Baconsmags. Vi ved ikke, hvad det er. Vi har bare hørt det bacon smag. Står der også. Bacon smag står der. Ja, ellers ved vi ikke noget om. Og så skal Og vi, det her, det er en cappuccino. og den skal vi også prøve. Ja. Så, nu går vi i gang. Ja. Og Sæt den der. vi starter med at spise den her. Og så tager vi den her. Ja, Cappuccinoen. øjeblik. Vi glæder os meget til cappuccino. Øjeblik. Vi skal lige åbne den anden ting. Sådan der. Vi skal spise sådan en her chips. Bon appetit. Kiks. 3, 2. Det er ret bacon. Og det er også noget lyserød inde i, hvis du ikke kan se det. Ja. Og når jo vi er brødre, bare så I ved det. Man kan ikke se det, fordi... Jeg ved godt. Hvad? Skal vi bare gå til cappuccinoen? Ja, øjeblik. Og du må ikke... Og Patrick han lægger ud. Men Hvad ved det? Kiksen faktisk sådan lidt... Bare de normale med salt og så lidt bacon smag. Synes jeg. Er du klar? prøv at se. Cappuccino. Den er ikke tom. Og så ikke sådan to. God appetit. Ja, bon appetit. Hvordan smagte det? Kold. Finder du? Ja, og jeg skal også. God appetit. Bon appetit. Bon appetit. Det lugter meget underligt. Ja, og smager underligt. Du skal drikke det. Hvordan smagte det så? Det smager faktisk bare koldt sukker. Ja. Og så hvis I vil have lov, så må I godt. Men spørg jeres mor først. Det har vi ikke gjort. Nej, fordi de skal ikke vide alt det her. Det gider jeg ikke. Fuck det. Men spørg jeres mor først, før I drikker det her. Eller bare gør det. Ja, fuck Hvis det. I ikke gider have lavet, så vil jeg råde jer til at spørge. Ja, og det her, det var så Playboys, der prøvede det her. Og det var det. Vi ses. God appetit. Bon appetit.